Velkommen til KB Film Sønderborg, som er rundt i hele kommunen og se stormskaderne efter stormfloden i oktober 2023. Det er helt vildt, hvor mange kræfter, der har været på spil i stormfloden. Her kan man rigtig se, at dæmningen er ødelagt. Hele asfalten er skyllet væk. Ja, der er godt nok sket noget med skrænterne ved Mumark i stormfloden i oktober. Der er godt nok sket skader på Mumark Marinas mole efter stormfloden i oktober.